selvfølgelig efter så mange år i den samme branche, så har jeg selvfølgelig været nervøs for, hvad fanden kan ellers. Og det er selvfølgelig klart, at jeg føler mig heldig af, at jeg har haft muligheden for at gå direkte fra fodboldens verden og inden for kort tid allerede træde ud og prøve noget andet af. Jeg tror, at jeg ville måske have oplevet en down-periode, hvis det var, at der skulle gå alt for lang tid. Jeg har meget krudt i røven af natur, og jeg tror, at ved at skulle gå hjemme i nogle måneder, så tror jeg, at jeg begyndte at tvivle rigtig, rigtig meget på mig selv. Jeg ved, at jeg var god til at spille fodbold. Nu skulle jeg lige pludselig til at finde ud af, hvad jeg ellers kunne være god til, men også hvad jeg selv har interesse for. Jeg tror, før jeg har sagt, at jeg ikke ville være ham den gamle surmand over hjørnet, der ikke spillede så meget, så tænkte jeg, at det var bedre for mig at komme videre, og også for klubben. Og det var der heldigvis fuld forståelse for. Selvfølgelig overvejelser derhjemme på hjemmefronten, kunne vi få det til at fungere med et 8-4 job og to små børn, og var det ikke bare lettere at tage et år mere med fodbold. Men jeg manglede simpelthen noget ind i mig selv, og jeg skulle brænde for det, og det kunne jeg mærke, det gjorde jeg ikke for fodbolden. Så jeg skulle have noget nyt at brænde for. Og så er der jo det her med at det er bare andre arbejdstider. Altså det gør man også op, det er en anden løn. Altså det er nogle ret store faktorer, der spiller ind, også på privatøkonomi. Altså hvordan skal vi omstille os til det her? Nu står vi jo op 6:30 og er hjemme igen 5:00, og så er der mad og bad til de små, og så skal vi have noget at spise, og så er 7:30. Det er svært at forestille sig, inden man stopper med fodbold, hvordan det er.